selvom så kan de lege på det, så kan de hoppe op på det, og de kan gå ind i det, som de vil. Skal de ikke have hørt dig ind? Hvor der du kommer? Så må selv lige snart de sidder på. Så er de nemlig nysgerrige. Kan han ikke kigge på? Kan vi? Kan vi hoppe på? Har du ikke kommet helt op til det? Jeg er bange for at gøre noget nu. Ja, fordi vi kender hende godt, nu kender hun også mig. Er du også der herinde? Ja.
Yeah.